En eksplosion af energi. Jo hårdere man klemmer, jo større bliver braget. Jeg kan springe en cykel. Du måske bomber derhjemme. Nej. Men jeg kan lave nogen. Og sgu da bedre, hva'? Preben er blevet sygemeldt på ubestemt tid. Tror du på, at også Preben er syg? Hvorfor tænker du på det? Jeg vil ikke have, du sammen med hende. Det skal du sgu da ikke bestemme for helvede. Jeg lover dig for, jeg skal. Knæver du? Nej. Synes du, det er sjovt? Knæver du? Sig det fra, Thomas. Kræften vil ikke finde dig ind. Du skal forsvare dig. Kom væk. De skal ikke tro, jeg er bange for det. Hvad siger de far til, at du render rundt og laver bomber? Hey! Du skal ikke kigge på hende.